I dag skal vi se på en af de bedste og billigste anskaffelser, du kan gøre dig, hvis du gerne vil i gang med at lave bedre pizza derhjemme. Vi taler selvfølgelig om bagestol. Vi skal se på bagestål. Et bagestål er egentlig bare en plade af stål, som man lægger ind i sin ovn og bager ovenpå. Princippet er det samme som en bagesten, men fordi stål kan lagre mere varme, så giver det også et markant bedre resultat. Når du modtager dit bagestål, så vil det se sådan her ud. Indeni har vi selvfølgelig bagestålet og en manual til, hvordan du bruger og vedligeholder dit stål. Lige så snart du pakker dit bagestål ud, er det super vigtigt, at du giver det noget olie og varmer det op ind i ovnen for at beskytte det mod rust. Rustbeskyttelsen opstår, fordi olien, når den bliver varm, danner en rustbeskyttende hinde omkring stålet. I takt med, at du bruger og vedligeholder dit bagestål, vil det gradvist blive mørkere, indtil det til sidst er helt sort. Den sorte farve er en god ting, for den betyder, at du har en rigtig god rustbeskyttelse på dit stål. Og så let er det at komme i gang med bagestål. Vi skal i gang med vores pizzadej, og nu har vi jo allerede lavet både en koldhævet og langtidshævet pizzadej i nogle af de andre videoer på kanalen. Så i dag havde jeg tænkt mig, at vi skulle prøve at lave en hurtig pizzadej. Den skal kun hæve 6 timer, og alt vi skal bruge er noget mel, vand, salt og gær. Vi har legnet vores ingredienser op her. Vi starter selvfølgelig med vores vand. Så skal vi have noget gær i. Vi bruger tørgær, men du kan også sagtens bruge frisk gær. Så rører vi halvdelen af vores mel i. Så skal vi have vores salt i. Udover at salt selvfølgelig giver noget smag til dejen, så giver det også styrke. Det vil sige, at dejen bliver nemmere at arbejde med, når vi skal forme den senere. Så skal vi have den sidste halvdel af vores mel i. Så ælter vi bare i 10 minutters tid, så vi får en ensartet konsistens og får opbygget noget styrke i dejen. Over en lukket beholder, så den ikke tørrer ud, og der skal den bare hvile en halv times tid. Så er der gået en halv time, og vandet har haft tid til at trænge helt ind i melet. Dejen har fået en helt anden konsistens, så nu skal vi bare have delt dejen op i lige store stykker. Vores opskrift i dag har en hævetid på 6 timer, og det kan måske lyde som en lang tid, men det er faktisk i den lave ende for en rigtig pizzadej. Og det er altså nødvendigt for at udvikle en god smag og fordøjelighed i dejen. Alright, vores pizzadej er klar, og vi har puttet vores bagestål i ovnen for cirka en halv time siden, så nu skal vi bare i gang med at forme og toppe vores pizza. Lidt semola på bordet. Vi starter med at presse luften helt ud til kanten. Du kan bruge skærfodteknikken, eller du kan lad tyngdekraften gøre arbejdet.
Hvad siger I? Kan den gå for at være bagt på et rigtigt pizzeria? Et bagestål kan selvfølgelig ikke fuldt ud erstatte en rigtig pizzaovn, men man kommer et langt stykke af vejen for en brøkdel af prisen. Som altid, tak fordi du gad at se med. Husk at give videoen et like, hvis du kunne lide den. Husk at du på vores hjemmeside kan læse den fulde version af den her opskrift med alle detaljer om ingredienser, blandingsforhold, hævetider osv. Mangler du et bagestål eller andre pizzaprodukter, så hop en tur ind på pizzapalle.dk og se om der ikke er noget, du kan bruge. Vi ses. Tak for i dag.